Her på Roskilde Bibliotek er man ved at planlægge, at man skal afholde en novellefestival. Og dertil kommer, at det giver borgerne mulighed for, eller nogen bruger mulighed for, at springe ud som forfatter, fordi man har mulighed for at skrive en novelle og komme og aflevere, og den kan man så få bedømt. Og rundt i Danmark er det jo sådan, at der kører en kampagne, der hedder Danmark Læser, men der har I her i Roskilde valgt en anden ting, nemlig at fokusere på novellen. Og det er det, vi skal snakke lidt med Karen Margrethe Revsbæk om her i dag. Og jeg er rigtig spændt på at høre, hvad det arrangement går ud på. Jeg vil gerne sige velkommen til dig. Jo, tak. Så vil jeg høre, hvorfor har I valgt at fokusere på novellen? Ja, altså det kom sig af, at vi begyndte at tale om, at der er så mange litteraturfestivaler rundt omkring. Og vi kunne sådan set godt tænke os at være med på den bølge, og så tænkte vi, hvordan skulle vores indgang så være til det. Og der talte vi om, at vi gerne ville gøre det på stedet, på biblioteket, mellem reolerne. Så det blev sådan set vores overordnede sådan arbejdstema omkring det. Altså mellem reolerne, åbne rummet op og give folk nogle oplevelser, som de måske ikke havde forventet, men bare kommer på biblioteket en lørdag, og så sker der lige pludselig et eller andet. Og derfra talte vi så videre, og så var det min kollega, Ann, sagde, at jeg har altid godt kunne tænke mig at fejre novellen. Og den greb vi andre så med det samme, og har arbejdet videre med den, fordi vi egentlig synes tit, at novellen kan være en lidt overset genre. Og samtidig med, at der har været så meget fokus på novellen. Altså jeg tænker her i år, har sidste år, Monroe fået Nobelprisen på baggrund af hendes novelle. Forfatterskab, og Ida Jessen har kommet med en fremragende novellesamling, og der er simpelthen noget røre omkring den, og mange andre, også Guldager, Søndergaard og Blendstrup, som nogle af de personer, som vi så har inviteret med indenfor på vores novellefestival. Ja. Men nu de der personer, som I har valgt at tage med på jeres festival, det er jo unge forfattere. Har novellen ligesom haft en død periode? Ej, altså hvis vi tager Søndergaard, så går hans trilogi jo, ja, vi se, Radiator, den går vel efterhånden mange år tilbage. Jeg tror, den her, den udkom i 97. Ja. Så han er jo sådan en af, han er sagt, grand old man inden for novellegenren herhjemme. Ja. Og Katrine Guldager har også længe arbejdet med novellerne. Ja. Men det er så rigtigt. Derudover har vi så nogle yngre, som Kasper Kolding Nielsen, som jo kom med Mount København, der er en novellesamling, der fortæller cyklus omkring det her fiktive bjerg i København, og som han fik en debutantpris for. Ja, jeg tænkte mig, at vi skulle tale lidt om, hvad der i øvrigt skal foregå på festivalen. Men hvad er egentlig en novelle? Ja, en novelle er jo en komprimeret tekst, som har et fuldt handlingsforløb, fuldt persongalleri, men i en begrænset antal sider. Det kan være lige fra 4-5 sider og op til små 100 sider. Så inden for novellegenren er der også meget forskel, men det, der sådan ligesom kendetegner den, det er, at den bliver så stringent. Altså, den har ikke så meget plads at gøre sig med. Så derfor så er det ligesom alt er så gennemtænkt i novellen. Ja. Altså, hvert ord har en funktion, en betydning. Der er ikke noget sådan udenomsplads, og det gør, at man virkelig skal mestre det der korte anslag og den der præcision. Ja. Er der en speciel genre, når man taler noveller? Nej, altså det er jo som sådan en overordnet genre. Så findes det inden for alt. Findes også inden for krimi og science fiction og den almindelige litteratur. Men er det så ikke svært at skrive en novelle, når den skal have et budskab? Jo, det er det da. Altså, og det tiltaler jo nogle forfattere, hvorimod andre forfattere bedre kan lide at brede sig ud over en lang afsluttende episk fortælling. Ja. Altså, så kan novellen lige præcis lave det her nedslag, for eksempel i en persons liv. Hvad er det lige, der sker? Ja. Altså, der er for eksempel mange noveller, som altså, jeg kan se, gør Jan Sondergaard til flere af novellerne, tager udgangspunkt i nutid, så tænker man tilbage og siger, hvordan var det egentlig en eller anden given ting skete, der gør, at vi er her, hvor vi er i dag. Altså, ja. Så på den måde kan det bare ofte blive nedslag i et persons liv, lige præcis der, hvor en omvæltning, en anden ting skete, et vendepunkt.
Men nu i forbindelse med jeres novellefestival, som du jo allerede har nævnt, I har kaldt Mellemreolerne, der kommer jo forskellige forfattere, og der er blandt andet Kasper Colling Nielsen. Og hvad er hans bidrag der? Eller han vil sætte... Han vil ligesom sætte festivalen i gang. Ja. Altså lige så snart der er blevet budt velkommen, så tager han over, og så holder han en cirka 20 minutters oplæsning. Og det er sådan set så eget valg, om han tager fat i Magn København, eller om han tager fra hans nyeste, som egentlig er en roman, men indeholder mange små fortællinger i romanen, som har en novelleform. Og dernæst så kører han et skriveværksted, hvor man kan komme og få lidt gode råd. Man kan sidde her. Faktisk det område, vi sidder i nu, vil vi indrette til skriveværksted. Og der kan man ligesom bruge ham som sådan en sparringspartner, som få nogle idéer, nogle fif af ham og arbejde videre med egne tekster. Og så har man så endelig muligheden for inden kl. 12 at aflevere en lille novelle til vores novellekonkurrence, som vi har skudt i gang. Ja, det her jeg tænkte mig lige skulle vende til sidst. Nu har du nævnt, han, altså, hvad han skal bidrage med. Og foruden at han skriver noveller, så har han jo også en enkelt roman, jeg hæftede mig ved, den der hedder Den Danske Borgerkrig 2014-2018. Hvad? Ja, 18-24. Ja, undskyld, 18-24. Hvad mener du om det? Hvad er ideen med det? Bogen der? Bogen? Jamen, altså i den her bog, der tager han jo udgangspunkt i den nuværende finanskrise og hvad den kan gøre. Og det bliver sådan set set opet for en fremtidig borgerkrig. Så ja. Den bliver sådan ret jordnær, ja. Kan man sige. Altså på den måde har den et lidt frygtindgydende perspektiv, når man sidder og læser den. Ja. Altså, hvor han ligesom forudser, ja. Hvor meget kollaps den her økonomiske krise vil skabe, og folk må gå fra hus og hjem, og boligerne mister værdi. Og, ja. Og så sige? Er det jo netop, den er krydret med en masse fantastiske, fabulerende fortællinger ja. I den. Kan man sige om ham, han er en ung, spændende forfatter? Absolut. Ja. Ja, det kan man. Er der andre ting, du vil anbefale som læseværdige af hans ting? Jamen, altså, han har jo sådan set lavet Magn København, der var en debut, ja. Og så er han så kommet med den her. Så ja. Det er sådan set det, han er kommet med indtil videre, men jeg er sikker på, at der vil komme meget mere. Yeah. Og for lige at gøre ham helt færdig, så er det jo så også ham, der er med til at kåre en vinder i vores novellekonkurrence. Yeah. Ja. Sammen med vores souschef her på stedet. Ja. Et andet punkt på jeres dagsorden, det er jo, at eleverne fra forfatterskolen skal læse op af deres værker. Hvad er det for en forfatterskole? Det er Kulturregion Sjælland, yeah. der for snart halvandet år siden, de her de kører nu på tredje halvår, har nedsat nogle forfatterskoler i Kulturregion Sjælland, og heriblandt også Roskilde. Og der er der til hver tilknyttet en forfatter, og hos os er det Bodil L. Jørgensen, som har et omfattende børnelitteraturforfatterskab bag sig, som varetager undervisningen her. Ja. Og nu hvor de sådan er på den afsluttende semester, så er de ved at lægge sidste hånd på nogle noveller, som de faktisk udkommer i bogform. Ja. Hvor man samler alle novellerne fra hele den her skole. Alle de her forskellige små skoler, der ligger i Kulturregion Sjælland. Og så var det, vi synes, når vi nu havde dem her i huset, så kunne det være spændende, at de ligesom også fik lov at vise deres bidrag og hvad de kan. Men det er jo unge mennesker, er det ikke rigtigt? Jo, de er mellem 14 og 18 år. Ja. Er det noget, der skal fortsætte, som det kan inspirere andre til at deltage? Ja, vi har faktisk, der er faktisk blevet bevilget penge til, at den kan fortsætte et år mere, sandsynligvis så med nye deltagere. Mm-hmm. Ja. Så bliver emnet højtlæsning også debatteret, og her har I også haft sådan en højtlæsningsklub. Ja. Hvordan fungerer det? Det var noget, jeg startede op på biblioteket her sidste efterår, har kørt en sæson og regner med at skulle fortsætte med næste efterår også. På baggrund af en dansk forening, der hedder Læseforeningen, der har udbudt de her kurser, hvor meningen er, at højtlæsning ligesom skal kunne åbne litteratur for folk. Det er noget, der startede i England, hvor en kvinde havde vokset op under meget svære forhold med en alkoholisk mor, og hun ligesom brød ud, fordi litteraturen, som hun selv siger, gav hende et nyt liv, så hun læste litteratur, og den ville hun så gerne bringe videre, så hun tog faktisk litteraturen med ud på værtshuse og alle mulige andre steder og begyndte at læse op
Og det har så udviklet sig til den her sådan efterhånden verdensomspændende læseorganisation. Ja. Og det prøvede vi så her, og det foregår sådan set ved, at jeg vælger en novelle og gerne også en digtsamling, men det er sådan, om tiden lige har ret til det også. Men så læser jeg en novelle, og så holder vi pauser undervejs i oplæsningen og snakker om det, så det bliver sådan en umiddelbar indtryk. Ja. Altså, hvad siger det mig her og nu? Det skal ikke være meningen, at folk skal forberede sig hjemmefra. De ved ikke på forhånd, når de kommer, hvilken novelle jeg vil læse. Og det gør, at man får den her spontanitet og umiddelbarhed, og kan snakke om litteratur, uden at man har skulle læse en masse hjemmefra og en masse forberedelse. Ja. Og det vil vi så give et lille smagsprøve på, ja, den her lørdag også. Ja. Så er der en anden forfatter også, der er med, Jens Blendstrup. Blendstrup. Ja. Hvad skal han bidrage med? Altså, Jens Blendstrup, han bidrager med sådan en fortælling, performance om hans egne noveller. Han laver jo både sådan et performance og skuespil, og også noget musikoptræden, samtidig med, at han er forfatter. Så det bliver sådan lidt en kombination af alle hans evner, så han optræder, han har sagt, på slap line i en lille times tid, ja, men på baggrund af sine tekster og sine, ja, novellesamlinger. Ja. Han har jo både lavet noveller og romaner. Han, ja, har et blandet forfatterskab, ja, bag sig. Men så er der to andre forfattere, der skal fortælle om deres noveller. Den ene det er Katrine Marie Guldager, ja, og den anden er Jan Sonnergaard. Ja, og det er jo to af Danmarks store novelleforfattere, ja, vi har fået til at komme. Og de afslutter ligesom dagen, inden vi skal til at have overragt novellekonkurrencen, ja, vinderen af den. Og det bliver en 2 timer samtale mellem dem, hvor oplægget bliver hver især, kan de få en 20-25 minutter til at fortælle lidt om deres noveller og deres skrivestil. Og bagefter bliver det så kørt som en samtale mellem dem, ja, hvor vi bliver facilitator af det. Enten mig eller min kollega, hvis så styrer samtalen mellem dem og, ja, og stiller spørgsmål. Hvis du nu skulle sådan prøve for vores seere og ligesom at sige, eller give et par eksempler på noveller, som kunne være inspirerende til, at man kunne få lyst til at interessere sig og beskæftige sig med det. Hvad skulle det så være? Jamen, jeg vil jo absolut anbefale, at man kaster sig over dem, som vi har valgt ud her, ja, i dag. Altså, Jan Sonnergaard er jo lige aktuelt med en ny roman, der hedder 8 fortællinger om, ja, nu skal jeg se, om jeg kan huske titlen, men det er i hvert fald om mad og mennesker og kærlighed, som tager, ja, udgangspunkt i forskellige storbyer, ja, hvor handlingen udspiller sig der. Og Katrine Guldager har jo lavet sådan en trilogi, som nu er blevet samlet her i slutningen af 13 i en samlet udgave. Med meget, meget spændende noveller i. Men altså, der er jo mange andre også, ja, man kan pege på. Altså, der er også Pia Juhl, der er Ida Jessen. Men sagt, ja, på en anden måde, folk kan jo bare komme ned, så kan de måske... De kan bare komme herned, og så kan vi snakke om det og, ja, finde. Vi har faktisk et af vores tårne er dedikeret novellen, hvor vi har alle mulige noveller stående. Så, ja, hvis man mangler inspiration, så kan man gå derhen og kigge og vælge ud. Men vi skal lige høre lidt mere om det der med, hvor den almindelige bruger kan prøve kræfter med at skrive en novelle. Ja. Hvad kræves der? Jamen, der kræves jo sådan set ikke andet, end at man kan lide at skrive og har mod på at kaste sig over det. Og så har vi så sat nogle rammer op omkring det. Og det er jo blandt andet, at det må fylde 2 A4 ark med maks. 2400 anslag. Og det er jo også sat op for at sige, jamen altså, novelle er begrænset, men også fordi de først skal indleveres på dagen, så har vi også været nødt til at køre det lidt ned i størrelse for, at dommerne skal have en chance for at nå at læse det. Fordi vi jo ikke aner, hvor mange der bliver indleveret. Nej. Det er ikke noget med tilvælling, man kan bare komme. Man kan bare komme, ja. Ja. Hvordan sker bedømmelsen så? Jamen, det sker af en jury, altså hvor Kasper Kolding Nielsen læser og bedømmer. Og så bliver det vores souschef på biblioteket, som også er med i juryen, og som i øvrigt er uddannet med litteraturvidenskab. Ja. Og der skal så være sådan en afslutning? Der skal nemlig så være en afslutning, og det er, når Sonnergaard Guldager er færdig 4:15, så har vi så en lille reception med lidt at drikke og spise, og der kommer så borgmesteren og overrækker prisen. Vinderen af den her
novellekonkurrence. Ja, det bliver spændende. Det bliver spændende. Har I nogen idé? Ja. Har I nogen plan for, hvad der eventuelt skal ske med de, der vinder? Altså, meningen er jo, at vinderen får på dagen en pris på 1000 kroner. Ja. Og derudover så lægger vi så alle indkommende noveller ud på nettet på vores hjemmeside, hvor folk så kan læse dem. Og så laver vi en ny afstemning, så der igen bliver mulighed for, at folk, publikum, borgere i Roskilde kan læse de her noveller og så stemme på deres favorit. Og så vil der igen være en pris på 1000 kroner til læsernes favoritter. Eller favorit. Ja. Det lyder rigtig spændende. Der skal nok være nogen, der bliver gode forfattere. Det håber jeg. Jeg kunne godt tænke mig lige her til sidst at spørge dig. Nu har I jo så den her novellefestival. Er der nogle andre ting, Roskilde Bibliotek tilbyder, du gerne lige vil trække frem? Jamen altså, vi kører jo i det hele taget mange arrangementer. Ja. Vi har blandt andet kørt nogle tænkepauser, hvor det så mere er faglitteratur, men forskere, som ligesom går ned i et eller andet lille område. Blandt andet var der udgivet en om myren sidste år, som faktisk også trak fulde huse til. Ja. Den her sæson, så bliver det, jeg tror, temaet bliver sandhed i de her tænkepauser. Og derudover, så sætter vi jo også noget fokus nu på Roskilde Festivalen. Og hvad går det på? Det går ud på, at vi laver et tema i juni, der hedder Musikken og Festivalen, hvor der blandt andet er sådan en festivalsbyttemarked. Og vi kører 3 torsdage med noget quiz, som foregår på vores scene i Musikken mellem klokken 5 og 7. Ja. Og så er der jo også mange andre ting end de litterære og de arrangementstingene. Vi kører jo også noget brugerundervisning i vores netværksted for folk, som har lidt svært ved at komme i gang med hele den her IT-verden, men hvor de kan komme og få hjælp dels af kurser, men også gennem daglig vejledning i vores netværksted. Jeg så, I havde også noget, der hedder Roskilde Sangskriverklub. Jamen, det er rigtigt, fordi i og med, at vi gerne vil have biblioteket åbnet op, altså vi vil gerne have, at der sker noget i rummet, så har vi inviteret klubber og foreninger til at komme og bruge det. Der er også læseklubber, der kommer og holder til her, og så har vi fået en aftale med Roskilde Sangskriverklub om, at de den første lørdag i hver måned kommer og optræder 2 eller 3 af deres medlemmer på vores scene i Musikken, hvor de synger nogle af deres egne sange. Alt sammen også noget, som er med til at skabe liv i rummet, så foreninger er meget velkomne til at komme og bruge rummet og være der. Ja. Så jeg også, I havde noget, der hedder Musikklub DR Classic. Ja. Hvad er det? Det er Danmarks Radio, der i samarbejde med bibliotekerne har lavet sådan et fremstød for musikken. Det startede for nogle år siden med sådan en klassisk klub, hvor Danmarks Radio udvælger musikken. De har nogle temaudsendelser om de enkelte værker. Og så er det så ellers, at de enkelte klubber rundt om på bibliotekerne så mødes og taler om det her stykke musik. Og det er så en af vores dygtige musikbibliotekarer, Ingrid, der står bag det her på stedet. Ja. Og der skal vi så også til at være med i den, der hedder Beat Lytteklubben. Ja. Så, I har også noget, der hedder P6 Beat Klub. Det er så den nemlig. Ja. Som så skal til at starte op. Jeg ved ikke helt, hvordan tilslutningen er til den, fordi den skal kun til at begynde. Men Klassikerklubben har forløbet rigtig godt, og i år står der folk på ventelisten for at komme med. Så der har været stor interesse i at mødes og tale om musikken. Så det ikke kun bliver noget, man sidder og hører derhjemme på egen hånd, men også noget, man kan dele med andre. Ja. Men når vi siger Roskilde Bibliotek, så skal vi måske lige til sidst sige, at I har jo også Vi snakker jo Roskilde Bibliotekerne i virkeligheden, ikke? Fordi vi har jo en lokal bibliotekstruktur Viby og Jyllinge, Aarup og så videre. Ja. Hvor der alt sammen også sker noget, og som også åbner op, hvor foreninger kommer, og hvor vi har udstillinger. Og vi har sørget også for at få arrangementer derud. Der har netop været Ribnitsky ude på Jyllinge Bibliotek, og om ikke så længe, så kommer Hanne-Vibeke Holst til Viby. Ja, men det korte og lange, det er jo, at der foregår rigtig mange ting. Det gør der. Og til brugerne kan vi så sige, at de kan følge jer på hjemmesiden. Ja, det kan de til enhver tid, og de er velkommen altid til at komme her og bruge os og spørge os. Ja.
Ja, men jeg vil ønske jer rigtig meget held og lykke med jeres novellefestival. Jo, og sige tak for det, du vil deltage. Jo, tak. Så jeg siger tak for nu og på gensyn. Her er nyhederne fra Kanal Roskilde. Sjællandske kommuner ønsker statslig medfinansiering til kystsikring. På et møde mellem Roskilde, Holbæk, Odsherred, Halsnæs og Frederikssunds kommuner blev det i sidste uge besluttet, at man i fællesskab vil bede om et møde med klimaministeren. Her vil også kommunerne Helsingør og Egedal blive inviteret til at deltage, og målet er statslig støtte til kystsikring. Efter stormen Bodil og de voldsomme konsekvenser for mange borgere, er behovet for kystsikring mod stormfloder blevet aktualiseret. De voldsomme skader Bodil forvoldte har chokeret os alle. Mange af vores borgere er fortsat utrolig hårdt ramt, og nu er det helt afgørende, at vi som samfund sikrer, at noget lignende ikke sker i fremtiden, siger Joy Mogensen, borgmester i Roskilde. Derfor drøftede de fem fjordkommuner i dag mulighederne for at samarbejde sammen om en fremtidig løsning, hvor alle muligheder for kystsikring vil blive undersøgt. På mødet var også Gribskov Kommune med af interesse for sagen. Et af forslagene, som nu skal undersøges nærmere, er muligheden for en dæmning med sluse mellem Hundested og Rørvig. Denne vil kunne forhindre en voldsom vandstigning i Roskilde Fjord og Isefjord, men uanset hvilken form for kystsikring, der kan realiseres, er en statslig medfinansiering helt afgørende, siger Joy Mogensen. Den økonomiske byrde er simpelthen for stor til, at vi som kommuner sammen med de private lodsejere kan løse opgaven. Vi ønsker, at der også på Sjælland, i lighed med den jyske vestkyst, afsættes betydelige midler til kystsikring, siger borgmesteren, som vil i dialog med Folketinget. Butiksansatte kan hoppe på elcyklen og frigøre p-pladser. Nu får alle butiksansatte i Roskilde Midtby tilbud om at prøve en elcykel i 3 måneder. Vi har bevidst valgt at fokusere tilbuddet om elcykler på de ansatte i bymidten, fortæller formand for Klima- og Miljøudvalget Jonas Paludan. Kommunen har jo en strategi om, at det skal være nemt at komme til bymidten og nemt at bevæge sig rundt. Gang, cykel og kollektiv trafik skal styrkes. Og når de ansatte ikke bruger p-pladserne, vil kunderne få lettere ved at finde en parkeringsplads. Elcyklerne skal vise både de ansatte og de handlende, hvor nemt, hurtigt og smart det er at komme til og fra butikkerne, så vi på længere sigt kan få flere over på cyklerne, siger Jonas Paludan. Nye tal fra København viser, at cyklende kunder skipper lige så godt i kassen som dem, der kommer i bil. De køber mindre af gangen, men handler oftere. Derfor synes vi, det er oplagt at tilbyde de butiksansatte et alternativ, når de skal til og fra arbejde. De bliver en slags ambassadører for cykelshopping, for cyklerne ser jo smarte ud uden for butikkerne, siger formanden. Formanden for Klima- og Miljøudvalget håber, at resultatet af forsøget bliver mindst lige så godt, som ambitionerne er på landsplan, nemlig at 3 ud af 5 testpersoner efter prøveperiodens ophør vælger at pendle til arbejde på en elcykel. En ny guide gør livet nemmere for Roskildes arrangører. Roskilde lægger hvert år torve og parker til rigtig mange spændende arrangementer. Nu kan arrangører hente råd og vejledning i en arrangørguide på Roskilde Kommunes hjemmeside. Med denne nye arrangørguide bliver tilbudene til børn, unge og voksne forhåbentlig endnu flere.
Arrangørguiden er et forsøg på at imødekomme de mange initiativtagere, der hvert år gør Roskilde til et sjovere og mere spændende sted. Nu er det blevet enklere for dem at stable arrangementer på benene, alt fra udendørs koncerter til gadeteater til festivaler, eller hvad fantasien må række til. Kommuner vil selv bestemme over drikkevandet. Hvem skal bestemme, hvor meget drikkevand hovedstadskommunerne må pumpe op hos andre kommuner? En plan fra Naturstyrelsen lægger op til, at det skal besluttes centralt af Naturstyrelsen selv, men fire kommuner, der leverer rent vand til hovedstadsområdet, protesterer. Det drejer sig om Greve, Køge, Roskilde og Solrød Kommune, som alle gennem mange år har lavet hovedstadskommunerne pumpe drikkevand op. Vi vil fortsat gerne bidrage til, at københavnerne har rent vand i hanerne, men det er ikke en opgave for Naturstyrelsen at beslutte, hvor meget drikkevand vi kan undvære, siger Køges borgmester Flemming Christensen på vegne af de fire kommuner. Det er et forslag til kommuneplantillæg fra Naturstyrelsen, som lægger op til, at indvindingsmængderne til hovedstadens forsyningsselskab ikke længere skal fastlægges af kommunerne selv. Greve, Køge, Roskilde og Solrød kommuner forbereder sig nu på at gå rettens vej for at beholde retten til at bestemme, hvor meget vand hovedstadens forsyningsselskab må hente hos dem. Børns motorik skal tjekkes på alle skoler. Screening af børns motorik i 0. klasse på 3 skoler har givet så gode resultater, at metoden nu skal udbredes til alle skoler. I 2013 er motorisk screening af børn i 0. klasse blevet pilottestet på Sankt Jørgens Skole, Jyllinge Skole og Gadstrup Skole. Og erfaringerne er så gode, at der nu er udarbejdet en model for alle skoler fra i år. Roskilde Kommunes borgere er stadig sundere end de fleste. I forhold til alle regionens kommuner er borgerne i Roskilde Kommune sundere end gennemsnittet, viser en helt ny undersøgelse. Undersøgelsen Sundhedsprofil 2013 er lige landet, og den viser, at borgerne i Roskilde Kommune ligger ganske pænt i svinget, hvad angår sygdom og sundhed. Borgerne er nemlig gennemsnitligt mindre syge end borgerne i de fleste andre kommuner i Region Sjælland. Men der er også plads til forbedringer. På vigtige områder har der været en positiv udvikling i sundhedstilstanden i Roskilde Kommune fra 2010 til 2013, både i forhold til hele Region Sjælland og i forhold til regionens egen profil fra 2010. Det er især positivt, at markant færre borgere ryger eller har usunde madvaner, men vi har stadig en udfordring med alkoholkulturen. Og så er der tilsyneladende et hop opad på vægten, som bør analyseres nærmere, for det ser lidt mærkeligt ud, siger formanden for Sundheds- og Omsorgsudvalget Morten Gjerskov.